velkommen til Aalborg Karneval 2019. Vi er lige kommet i gang med en kæmpe fest. 80.000 mennesker skal være med her i dag, og vi startede her på Nørre Sundby siden. Se lige vejret, det er fuldstændig perfekt til karneval. Vi går nu over Limfjordsbroen for at møde de to andre hold. Der kommer et hold fra Vestbyen og et hold ude fra den østlige del af byen. Og så mødes vi alle sammen på Vesterbro og skal ende op i Kildeparken. De to andre optog holder min kollega styr på. Ja, det er nemlig rigtigt, Morten, fordi her i Vestbyen hos mig, der har altså været i gang i festen i flere timer, fordi morgenfesterne, de har jo været i gang siden en 5-6 stykker i morges, hvor der altså har været indtaget alkohol. Og jeg er her med en kæmpe flok, som har taget jer ned i parken for at fest, Kasper, i en 17 stykker. Hvorfor er det, I starter så tidligt på dagen? Det bliver jo en lang dag. Ja, det bliver en rigtig lang dag, og ja, man skal også måske i byen senere i aften, men vi starter tidligt for at allerede være i god stemning til nu, når vi skal ud i optoget. Så ja. Hvad er det, det giver jer at møde så tidligt, i stedet for at gøre jer klar hver for sig? Jamen, det er jo fællesskab, man sidder og spiser morgenmad sammen og kommer i stemning. Og, ja. Så det, altså, det er jo et fællesskab, hvor det er, man ja, kommer ud sammen i optoget og har gjort sig klar sammen. Og, ja. Og for dem, der måske ikke lige kan se med det blotte øje, hvad det er, I er klædt ud som, kan du ikke lige forklare det for os? Jamen, Alice fra Eventyrland. Hvordan har du det? Den kjole der, den klarer det altså godt. Ja, altså sidste år, der var vi også klædt ud som noget pigeværk, så jamen, altså, vi har det sgu okay. Jeg har godt nok taget et par shorts indenunder, som ikke lige, du ved, kan se helt op, men okay. Og så har vi et par søde jordbær, der sidder herovre. I er jo også med til festen. Jeg skal bare lige høre en gang, hvad giver det jer at være med her til forfest sammen med alle gutterne? Jamen, det er pisse hyggeligt. Og vi er glade for, at de har inviteret os. Vi kommer ikke fra Aalborg. Vi kommer fra Aarhus. Har I været med til karneval før? Ja, vi var med sidste år. Ja. Er det bare det fedeste karneval, du var med til, eller hvad? Ja, det er så. Det er rigtig sjovt. Det er hyggeligt. Og man får et godt fællesskab her. Mm. Og det der med så at være klædt ud som noget forskelligt, derfor kan man stadigvæk godt gå sammen, eller hvad, Kasper? Det kan man sagtens. Og det er fedt. Det er mega fedt, at de kommer igen i år, fordi at, nu var de her sidste år. Og de synes, det var fedt, så de kommer igen i år. Så det er fedt, vi har piger med helt fra Vejle også, ikke også? Jeg tror, det er fra hele landet, vi har folk med. Altså, jeg fornemmer også, at vi er nede i en park her, og jeres forfest, den er ret god. Jeg kan fornemme, der er nogen, der kigger og gerne vil ind og join jer. Hvad siger du til det? Er de velkommen? Jamen, alle er velkommen. Det er karneval. Det er altså folkefest, så alle er selvfølgelig velkommen her. Fuldstændig. Det der med at være karnevalskonge, hvad er det for nogle opgaver, man har? Jeg er jo kongen af kærlighed, så jeg deler bare ud af al den kærlighed, jeg har. Og jeg er så taknemmelig over at se hele Aalborg dele ud af energi og respekt. Og det er det vejen frem i verden. Vi skal passe på hinanden, og vi skal feste sammen, og vi skal have det sjovt. Det... Jeg skal lige spørge dig. Det er første gang, du er til karneval. Hvad er det, du oplever? Altså, sidst jeg var til karneval, det var i 1987 i København. Og det her, jeg har aldrig oplevet noget så stort nogensinde. Jeg er så taknemmelig over at få lov at være en del af det her. Og jeg synes, det er fantastisk at se. Alle smiler til hinanden. Alle krammer hinanden. Alle danser. Aalborg, I styrer for vildt. Respekt. Nu har din mor jo været dronning for nogle år tilbage i Jytte Abildstrøm. Har du fået nogle tips og tricks med? Min mor sagde, og jeg skal hilse mange gange på min mor Jytte. Hun sagde, nyd det. Du får så meget kærlighed. Så sug det, så jeg deler ud af den, men jeg tager også imod.
Når man skal være med i karnevalsparaden her lige om et øjeblik, så handler det om at se godt ud. Og det sørger Amalie for, at hende og hendes veninder gør. Fordi Amalie, du er jo frisør, og du er ved at style alle dine veninder her. Hvordan er det? Det er rigtig fedt. Det er fedt at få lov til at være med til at gøre dem. De bliver glade og er klar til dagen. Så det er en fed oplevelse. Og I jo, nogle af jer er M&M's, kan jeg se, med lidt forskellige farver. Og så har vi et par militærpiger herovre. Jeg er en politimand, og også en militær, en politi. Og Amalie, du laver lidt forskellige frisyrer her. Kan du ikke lige fortælle os lidt om, hvordan er det, dine piger ser ud? Jo, den ene, hun har lige fået lidt krøller for lige at give lidt godt fylde. Og gøre hende klar til dagen, til at møde forskellige mennesker. Og så har vi lavet nogle flætninger, fordi det gør det nemt for folk ligesom at ikke at skal have hår i hovedet og sådan noget. Og det er også det, de andre har fået, for at ligesom få håret væk fra hovedet. Så det er ret sådan en dag, når man skal være rundt omkring. Så det er fedt. Det kunne da godt være mig og fotografen Johnny, vi skulle blive og lige blive bobbet lidt op. Kan vi det? Jamen, det tænker jeg, så er I klar til dagen jo. Så kan I lige så godt gå med ned og være sammen med os. Jeg tror da godt, de krøller her, de kunne trænge til et lille makeover. Jeg skal lige høre dig en gang. Hvordan er det sådan at blive stylet, bare at sætte sig ned, og så bliver man gjort lækker? Det er dejligt. Altså, det er lettere, end man selv skal stå med det, synes jeg. Så bare sige, Amalie, gør det lige. Ja. Så. Og jeg skal lige høre herover, at du har fået nogle ret fine flætninger her. Er du klar til fest? Selvfølgelig er det. Altid. Så det skal nok blive en hyggelig aften. Eller dag. Amalie, er det en tradition, at I sådan mødes og gør jer klar sammen? Ikke os. Nogle af os har gået sammen før, og nogle har ikke gået sammen før. Så det er nogle af os er første gang, vi mødes. Så det er en lidt speciel dag, ligesom. Men det er sjovt, fordi alle er klar til at få en god dag. Og det er det, vi synes, der er fedt. Det er ligesom at starte tidligt ud og spise morgenmad sammen og få nogle gode drinks fra morgenstunden. Så det er fedt. Jamen, hvad er det, det giver jer, det her med at komme hernede sammen og ligesom gøre jer lækre sammen? Det giver lidt det der med, at dagen den starter godt ud, og folk er friske og er klar til at komme i gang. Det er fedt og ligesom at være sammen på den måde og opleve dagen sammen og gøre den god for hinanden. Så lad mig lige høre jer alle sammen. Hvor klar er I til karneval? Vi er max klar. Vi er max klar. Hvad så? Så er vi i gang? Ja, vi er der. Det er da mega fedt. Vi glæder os bare. Det er super fed dag. Vi er åbenbart de eneste, der fejrer julen her, har vi fundet ud af. Ja, det er spændende nok. Ja. Jul her midt om sommeren, hvorfor det? Det var temaet. Temaet. Årstiderne, så tænkte vi, så er det jul. Så gør vi det. Der er ikke noget der. Helt sikkert. Hvad har I i vognen der? Vi har en masse øl. Jeg skal det hele. Selvfølgelig gør det. Der er bare øl her, og så ned under. Altså, vi kommer jo fra landet, så det eneste, vi drikker, det er bajer. Ja. Det er bare bajer. Vi kører bajer hele vejen. Hvor er I fra? Arden. Ja, ja. Arden. Det er skide fedt. Hvor længe holder I til det der? Jamen, hele dagen. Altså, det skal stå. Okay, en time, så er det færdigt. Så er vi nødt til at købe noget nyt. Det er sikkert. Det er super. Tak skal I have. Jeg så optoget her fra Skat, officielt skudt i gang, og det er det jo blevet med alkoholet, som jo de sidste mange år har fået lov at køre for os som den allerførste vogn, mens alle de her udklædte, de går bag ved os. Og Jenny, du er jo fra alkoholet. Hvad tænker du om års karneval? Hvordan er stemningen? Jamen, jeg synes jo, stemningen er, som den plejer at være. Den er fed, den er hyggelig, der er sommer, der er sol, og der er rigtig godt vejr, så det er jo fantastisk. Og I har jo et nyt tema selvfølgelig hvert år. Hvad er temaet for jer i år? I år er vores tema Hawaii, så vi tager Hawaii med til Aalborgs gader. Og I er jo festligt udklædte, som man kan se her, og der er god stemning. Hvor mange har valgt at gå sammen med jer i år? Vi er 20 faste medlemmer, og så har vi næsten 40 mennesker, som har valgt at købe sig fri bar til vores vogn, så det bliver en hel del. Og hvad er det, de giver ekstra at gå sammen med jer, frem for bare at gå med sin egen lille gruppe? Jamen, de får fire forskellige typer cocktail. De får noget øl, de får mokajer og shots, som de normalt ikke ville kunne få, hvis ellers de ellers tog afsted selv for en forholdsvis billig pris. Altså alkoholet, navnet
siger jo sig selv, kan man sige, meget af det går jo op i at få nogle gode drinks sammen. Men jeg ved også, at der er jo meget mere i jer. Prøv lige at fortælle os, hvad der også er i alkoholet. Jamen for os, der er navnet alkoholet, er jo et leg med selve ordet. Fordi alko, det kan jo være, altså alkoholet ved man jo, det stammer jo fra alkohol. Men for os, så er det jo som sagt et leg med ord. Så det er jo et hold for alle. For alle, de er velkommen, uanset nationalitet, uanset tradition, uanset hvor du kommer fra i verden. Og uanset hvad kostyme du har på, så er det bare at være glad og være fest og glad med alle. Og Jenny, hvis der er nogen, der er glade, så er det altså de her tusindvis af mennesker, der går lige bag jeres vogn. Prøv lige at kigge ud en gang. Hvad er det? Hvad giver det dig at se på, at de går bag ved jeres vogn? Jamen, jeg synes, det er mega fedt at se, at de hygger, de fester, og de har det rigtig, rigtig godt. Jenny, rigtig god fest til dig og alkoholet. Tak skal du have. Vi er gået lidt foran optoget op af Vesterbro, og herop ved indgangen til kilden herover, der har man også etableret det, man kalder en fremskudt skadestue. Det er simpelthen herinde, og der kan de lave næsten hvad som helst. Vi kan jo prøve at gå ind og se, hvordan sådan noget ser ud, når hospitalet rykker ud i virkeligheden. Her er teltene, hvor at man kan blive behandlet. Derinde er der sådan en lille et sted, hvor man kan ligge og slappe lidt af, hvis det er, at man er blevet måske en lille smule for beruset. Herude holder alle køretøjerne klar, og personalet her har stadigvæk en ledig stund, så der går lidt endnu, inden at de begynder at komme herop til skadestuen. Og Poul Erik, du er her på skadestuen i dag. Hvad er det for noget, der kommer her i løbet af dagen? Jamen, det er jo primært folk, der vrikker om på deres ankler eller skærer sig på flasker. Det er nok den største, vi får. Og så får vi nogen til vores besøg inde ved siden af, som trænger til at slappe lidt af, hvis de har fået lidt for meget at drikke. De skal sove en times tid eller to og have lidt ekstra væske, så det er sådan set det, vi primært forventer. Du kunne måske prøve at vise rundt her til det her lille udendørs hospital. Her er vores fremskudt skadestue, og der kommer vi ind til, hvor beredskabet laver registrering. De bliver simpelthen registreret her på et skadekort, hvor de får et navnelabel på. Så kommer de her ind i vores venteområde. Og det venteområde, der tager vi dem så ind, og så har vi i forbindelse med venteområdet, der har vi så til vores behandler, der har vi to behandlerkabiner, kan man sige, hvor de kan være lidt for sig, vi kan trække for, hvis de skal undersøges. Finder man ud af, at de skal syes eller et eller andet, jamen så har vi længere ned i skadestuen, der har vi tre behandlerpladser, hvor vi kan sy. I kan se, vi har godt lys, så vi kan sidde og sy dem og lægge forbindingen på og eventuelt give dem en stivkrampevaccination, hvis det er nødvendigt. Og hvad er det, vi har her om bagved dig? Det, vi har her, det er vores lager. I kan se, der sidder sådan nogle borde, det gør det også i behandlerummet. Det er opfyldning til de borde, og så lidt akut, vi kun har en af, hvis vi skal lægge et drop eller sådan noget. Det har vi her. Og ellers har vi alt reservemateriale her. Hvor mange frivillige er I hernede, eller frivillige, hvor mange er I til at behandle hernede? Der er, fra skadestuen, der er der to behandlersygeplejersker nu, og så kommer der to behandlersygeplejersker senere. Og så er der en læge og to medicinstuderende, og så er der to narkoselæger. En, der er kørende, og en, som er i beruserteltet derovre. Hvad er det, du typisk ser, når det er sådan en fest af den her? Jamen, det er jo typisk snitlæsioner, folk, der har trådt rundt i glasgård og ikke har haft det fornuftige fodtøj på. Det er jo godt vejr, så der er en masse piger, der render rundt i sandaler, og så ser vi jo dem, og så lapper vi dem sammen. Og alle større ting, dem sender vi jo op til vores skadestue. Ja, de her hestekræfter, de får altså en del opmærksomhed under karnevalet. Der er rigtig mange, der skal hen og have taget selfies med Peter og hans motorcykel. Og Peter, hvordan har du det med det? Jeg synes, det er helt okay. Det er jo en glad dag for alle, og hvis de gerne vil have billedet sammen med en motorcykelbetjent, så er det helt okay for mig i hvert fald. Siger du ja hver gang, eller er der nogle gange, hvor du lige siger nej tak? Det kommer nok an på, om måske eventuelt hvor fuld pågældende er, og så om vi har noget andet, vi skal køre til, så må de jo vente. Men som udgangspunkt, så siger jeg ja. Ja, fordi det er jo ikke sjovt alt sammen. Altså, du får nogle beskeder i øret, der kan være nogle ting, du skal rykke på. Men hvad er din funktion, når du står her og kigger på optoget til skat? Hvad er din funktion? Ja, nu står jeg selvfølgelig lige og ser, at det stille og roligt glider, og vi har selvfølgelig trafikdelen og ser om. Ja, her kan jeg selvfølgelig ikke se så meget om trafikken glider, men alt skulle være på plads, og står måske lige og slapper af, inden vi skal til at ud og arbejde igen. Så det her med, at folk gerne vil hen og få taget billeder, det er okay, hvis de vil op og sidde på motorcyklen, hvad så? Jamen, det er jo lidt op til den enkelte motorcyklist, hvem man vil.
Personligt har jeg sådan, jamen det sker der ikke noget ved som udgangspunkt. Hvis de lige kommer op og får et billede, så det er helt fint med mig. Det her med at være på vagt til karnevalet, er det lidt sådan en øvechance, eller er det meget fedt? Du kan ikke høre helt, hvad du sagde her, men det er i hvert fald at være vagt i forbindelse med karnevalet. Jeg synes, det er en glad dag både for os og selvfølgelig for deltagerne. Jeg kan godt lide det, fordi der er mange, rigtig mange søde og flinke mennesker, der kommer hen og får en, hvad skal man sige, en sludder og får en sladder, og det er jo dejligt. Og folk er som udgangspunkt også i godt humør, alle dem, vi møder jo på dagen. Super, Peter. Tak, fordi vi måtte snakke med dig og fortsat god vagt. I lige måde. Her fra toppen af broen, så kan man virkelig se noget. Hvis man kigger herud af, så er det det vestlige Aalborg. Det derudfra, det ene optog kommer, og kigger man den anden vej, udover ned mod Utzon Centeret, så er det altså ude ved Skat ude i Østbyen, at Østholdet kommer. Og vi mødes hernede for enden af broen, og der løber vi ned og kigger nu. Det ved jeg ikke, men vi kan i hvert fald drikke. Han går efter damerne, ham der, det er helt sikkert. Ja, tak. Og du har en redningsplanke med, hvis du skulle drukne i alkohol. Vi skal fiske ja, hele natten. Ja, så er vi i hvert fald sikre. Altså. Man skal altid huske beskyttelse. I hvert fald med det her. Det er ikke for sjov, han har klippet. Har I været med som Baywatch i mange år? Ja, det er 10 år, vi kører. Hvad er det kan, det der Baywatch? Med Baywatch, man kan se, det er ikke for sjov, han har klippet armen op her, du ved. Det er jo ikke for sjov, vel? Man kan godt se, at man blærer sig med, ikke? Altså, du ved, det er for damernes skyld, ikke? Er der så nogle damer i det? Hvad? Er der damer i det? Det får vi jo se. Ja, der er damer her. Prøv at se det her Dragon Ball. Jeg har dem der, 100%. 100. Jeg er ikke med i det. Skal I med optoget nu her? I står og venter? Ja, vi venter lige på, at midten kommer forbi, og så joiner vi der. Det er der festen er. Vi ser en guldklump, ikke? Du ved, så kører det bare. Ja, I godt karneval. Ja, i lige måde. Undskyld, unge mand, hvad er det, du har gang i? Jeg er ved at tegne Homer. Og de har alle sammen Homer på ballen. Hvorfor det? Det er, fordi jeg rigtig godt kan lide Homer. Og det er det eneste, jeg kan tegne. Og så ser det jo bare se der. Det er jo simpelthen det er jo Picasso. Det er det jo. Hvor er det, I fra? Vi er fra Aarhus. Er det første gang? Nej, det er anden gang for mig. Hvad synes du om det her karneval? Jeg synes faktisk, det er meget godt. Det synes jeg. Det er det vilde fællesskab, der kommer. Det er det. Men jeg ved i hvert fald, han skal have en hummer, det her. Der skal en hummer. Men du må i gang med dine kunstværker igen. Ja, du skal i gang med kunstværker igen. Mark, dig og Menneskeklub, I har været med i 6 år. I laver hvert år en vogn, der er forskellig fra året før. Yeah. I er en større vogne. Hvad er temaet i år? Vi laver altid store vogne, og vi laver altid en ny vogn. Vi prøver på at skille os ud i forhold til, vi prøver at finde et tema, der gør, det er noget, der ikke har været brugt før. Og hvad er årets tema? Årets tema, det er moonshine og hillbilly. Det betyder, vi er i gang i en stor hjemmebrænderi. Det er en hytte ude i en skov, hvor vi laver en masse forskellige. Vi laver noget vodka, og vi laver noget rom, og så har vi en masse deltagere. I år der er vi opgraderer hver år. I år der er vi 60 deltagere. Og folk er alle vilde med at være sammen med os. Og for dem, der ikke lige ved, hvad en hillbilly det er, kan du prøve at forklare det? Jamen altså en hillbilly, det er sådan lidt en redneck. Det er amerikaners svar på en bums-agtig. Altså vi prøver at, altså amerikan flag, altså vi prøver at skabe et tema, hvor alle folk kan være med. Og det gør jo redneck, det gør jo lidt, at du bare kommer, og du er amerikanske flag, og du har, ligesom mig, over denim overholds på, og du har noget gear på. Du har bare noget gejl. Hvad betyder det for jer at have en vogn med, der er så stor og sådan noget, som alle folk kender? Hvorfor nu siger du? Hvad betyder det for jer at have så stor en vogn med, som alle folk kender? Jamen, det betyder rigtig meget. Vi får rigtig god reklame på alle mulige måder. Og det gør vi også. Altså, Menneskeklub har seneste 6 år skabt et navn for os selv. Og mega positivt. Vi er rigtig glade for Aalborg Karneval også. Aalborg Karneval, de hjælper os til at være en del af det, vi er i dag. Kan du løfte sløret for, hvad I skal være til næste år? Altså,
Nej. Altså, vi prøver altid at skabe noget ud af boksen. Og det gør også, at når vi skaber noget ud af boksen, det gør også, at folk er mere villige til at synes, at det er sjovt at være med. Kan vi sende en opfordring til seerne derude, at de kan komme med gode idéer til jer? 100%. Altså, hvis I har gode idéer til Menneskeklub, så har vi en Facebook-side. Vi har en hjemmeside, Menneskeklub Karneval. Gå ind og find på, har I nogle gode idéer, så kom med dem til os. Har I lyst til at være med os, så kom. Altså, i år, der har vi måttet sige nej til over 100 deltagere. Fordi vi ikke har pladsen, så I skal være hurtigt ude, hvis I vil være med os. Sådan. God festival. I lige måde. Nu står vi lige midt i karnevalets trafikknudepunkt. Det er her i krydset mellem Vesterbro og Borgergade. Og hvis man kigger derud af, så sker der absolut ingenting. Det er derud, som Østholdet kommer, når Nørresundby optoget er gået forbi. Og hvis vi kigger den anden vej, det er ud mod Vestbyen. Der er også nogenlunde tomt endnu, men det var ikke så længe, så kommer de der. Men hvis man vender denne her vej, så prøv at se der. Det er simpelthen Nørresundby-optoget, der er ved at nå ned af Limfjordsbroen. Der er folk, der mener, at det allerbedste sted at stå, det her på Vesterbro, når man kan se det her menneskehav komme ned af broen. Det er ikke hver dag, det sker. Rigtig mange karnevalister, de vælger jo altså at sætte sig ned på fortovet, når de skal besøge. Men der er altså nogle enkelte søde piger, som står i kø til toilettet. Hvordan kan det være, at I står i den her lange, lange kø for at komme ind og tisse frem for bare lige at gøre det her ude bagved? Jamen for det første, så når du gør det ude bagved, så har du det ud over det hele. Så er det også den, at man får tissebøder. Det har man ikke lyst til, når man har brugt så mange penge på karnevalet i forvejen. Hvad koster det at komme til sådan noget? Jamen, jeg tror, armbåndet var det 200 kroner i år. Og så er der kostyme og alkohol, og man skal have lidt mad ind imellem. Så det bliver lidt dyrt, når man er på SU også. Og nu er det jo stadigvæk først på dagen, og I virker ikke til, at I har fået så meget at drikke. Altså, hvad så senere, når det bliver endnu vildere, og I virkelig skal, kunne I så finde på lige at... Altså, man kan sige, det er ret fristende, når altså, køerne er så lange, som de er. Og især, når de siger, at der er toiletter, når man har købt armbånd. Altså, 200 kroner, synes jeg, er meget for et armbånd. Ja. Hvis ikke man kan komme på toilettet efter en halv time. Så det bliver lidt fristende at gå ud i en baggrund. Men altså, hvis man bliver fanget af politiet, så er det jo dyr, altså, en dyr pris. Ja. Er det det, der er mest ærgerligt? Er det bøden? Ja. Ja, det må man sige. Men også, altså, det er lidt træls, at man ikke har lov til at gå på toilettet. Altså, fordi jeg ved godt, vi er mange. Men vi betaler alligevel alle sammen 200 kroner for et armbånd. Der er mange, der køber armbånd. Så jeg synes, det er lidt træls, at ikke er flere toiletter. Fordi nu har vi prøvet at overhale vognen, så vi kunne gå efter den igen. Men det ser ikke ud til, at vi nogensinde kommer til at indhente den igen jo. Altså, I kunne godt tænke jer nogle flere toiletter end dem der? Ja. Ja, det kunne vi godt. Det kunne vi virkelig godt. Det kunne være lækkert. Men jeg kunne ikke forestille mig, at det er noget, der ødelægger festivalstemningen alligevel. Overhovedet ikke. Vi er så klar. Vi er så klar. Altså, vi har vognen fyldt op af det hele, så det er... Vi er klar, der er mange toiletbesøg ned i den vogn der. Det er mange. Ja. Rigtig godt karneval, piger. Tak. Tak, tak. Ej, jeg elsker det. Okay, hvor er det fedt. Det går skide godt. Lige nu der er vi i gang med at flytte båden ned til, til Kildeparken, hvor vi slår lejr. Og ved den lejr, der kommer der en hel masse på. Det er en ret fin vogn der. Hvad er det der? Det er en båd. Mig og min kammerat, vi skal rigtig ud og sejle jorden rundt. Vi hedder Togetherness, Sailing Togetherness, og vi er i gang med at flytte vognen ned til Kildeparken. Men altså derfra, så er vi i gang med at bare hygge os. Og hvem har bygget den vogn? Det her er mig. Og ham med den farvede rige hat derovre. Hvor er det, I fra? Jeg er fra Helsingør, og han er fra Lykken, men vi er bosat i Skive. Lykken, det er byen! Er det første gang, I er med, eller hvad? Nej, vi var med sidste år. Der kom vi også til TV2. Der byggede vi en brandbil. Vi er begge to brandmænd, så det er ganske udmærket. Jamen, rigtig godt karneval til jer begge to. Ja, tak skal I have. Er det godt? Nu står jeg her med Andreas fra Keskin & Friends. Det er altså også en af de store vogne, der er med i optoget, Andreas. I har været med i 6 år. Hvordan er det at være med til at fejre den her helt store folkefest, som det jo er? Jamen, det er bare en fornøjelse hvert år.
sjovt at samle alle de gode venner fra barndommen, gymnasiet, universitetet og ja, holde en fest i Aalborgs gader. Det er jo den fornøjelse. Og I er jo med til at lave den her fest. Nu kan vi se, nu har vi din marker her, DJ'en, der står og sender god lyd ud til publikum. Hvad er det for en kærlighed, I mærker, I får tilbage fra alle karnevalisterne? Jamen, det er jo bare en stor folkefest i Aalborgs gader. Man kan virkelig mærke, når vi starter ude i Vestbyen, altså al den kærlighed og energi, folk har, det kulminerer bare efter flere måneders arbejde. Det er fantastisk. Og hvad har I så valgt at lave af vogn i år? Hvad er temaet? Jamen, vi er et fodboldtema, så vi klæder os ind ud hvert år som et fodboldhold. Så skifter vi bare farverne på trøjerne. Så vi er et fast fodboldhold hvert år. Lad os lige prøve at tage et kig ud over her. Du har jo verdens mest fantastiske udsigt her. Hvad siger du til det? Jamen, det er fantastisk, og det er endnu bedre bagud, hvis I kan komme derned. Nu siger du selv, det er et hold, du startede med dine venner, som I sagt har. I har været på det i 6 år. Alle andre, de sidder måske med hjemme og drikker bajer med deres venner. Hvorfor laver vi så stort med de kammerater til at lave en vogn til karneval? Jamen, det startede med, at vi havde en lille vogn i gymnasiet, og nogle af os bor i London, nogle bor i København og Aarhus, og det er en let måde at samle os alle sammen på, og vi er enige om, det er den her dag, vi alle sammen kommer hjem og hygger os og har det hyggeligt sammen. Så er det bare blevet større år efter år, og det, hvorfor det er blevet, det kan jeg ikke svare på. Super, tak skal du have, og fortsat godt karneval. Tak for det. Hvad er det, I har set indtil videre af sjove ting? Jamen, jeg synes egentlig, de gør meget ud af, at det er jo alt for. Jeg kan godt lide de store musikvogne, altså noget, der kommer der fra de store flok bagved. Men der er jo alt fra nogen, der gør meget ud af, altså dem, der bare tager den billige løsning for at komme med og give den gas. Der er jo mange flotte kostymer i år. Hvad har været et hit hos lille 3-årige Sofia her? Men jeg tror, hun spotter de fleste soldaterne, tror jeg, hun er mest vild med. Det er i hvert fald dem, hun peger på, når de går forbi. Hvad med nogle prinsesser og nogle enhjørninger? Er det også et hit? Ja, det plejer du også at lide, Sofia. Ja. Yeah. Er det lidt sjovt, Sofia, at se med her? Ja. Lidt generet. Hvad så? Jeg vidste ikke sygeplejersker, de kunne synge så godt. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hvad siger du? Det er godt. Jeg vidste ikke sygeplejersker, de kunne synge så godt. Det kan de godt. Det kan de sagtens. Har du ikke hørt om karaoke bar i Aarhus? Jeg skal lige høre en gang. Er I klar til at reparere på alle de her mennesker med alle deres skader senere? 100%. Ja, fuldstændig. Vi har sprøjter med. Ja. Godt nok med shots. Vi har plaster med og alt muligt. Det skubber det hele. Alt er klar. Vi er så klar. Du siger til, hvis du skal bruge førstehjælp. Det kunne godt være, at jeg får brug for et plaster eller noget lidt senere. Det kan vi sagtens hjælpe med. Har I overblikket over paraden her, at I lige sørger for trykket? Det er derfor, vi går først. Vi kender det slet ikke. Jeg skal lige høre en gang. Det ser jo ret prof ud. Altså, jeg kunne se noget af det her. Der er der noget logo på dig. Er I sygeplejersker? Ja, studerende, ja. Så det her med at lidt være sig selv til karneval, er det lidt sjovt? Altså, i stedet for at være klædt ud som noget helt andet, så at være det, du er? Jeg har ikke prøvet det før, men jeg tænker, at det passer godt ind. Så kan jeg være mig selv her. De andre, de faker bare. Altså, jeg kunne forestille mig, at I får nogle lidt sjove kommentarer ind imellem. Nogen, der gerne vil repareres lidt på, eller hvad? Det må vi jo se. Vi lige startet, vi ved det ikke endnu. Sådan er det. Vi kan i hvert fald godt give dem nogle shots, hvis det er det, de mangler. Altså, hvis det er alkoholmangel, så kan vi hjælpe. Jeg sidder her med Laust ude på den fremskudte skadestue. Laust, må vi lige se din hånd, hvad der sker? Jamen, jeg... Hold op. Der var noget, der væltede. Jeg lagde en flaske på jorden, og så flækkede den, og så ramte den så ind i mit hånd, og så skete der så det her resultat. Så tog jeg så ind på skadestuen for at få det fikset. Gør det ondt? Ja, en lille smule, men alkoholen i blodet, den hjælper lidt på. Nå, hvordan ser du ud? Risikerer han, eller slipper han for at blive syd? Ja, det gør han. Det behøver ikke blive syd. Det skal ikke syges, det der. Der var du heldig, Lav. Ja, bestemt. Det sætter jeg pris på. Skal du så hjem og have lidt kærlig pleje af din mor, eller bliver det til karneval? Jeg skal på arbejde i morgen, men nu skal karneval festes igennem, og så skal jeg på arbejde i morgen for kl. 14 her. Gør det ondt, Laust? Ej, det sviger en lille smule, men det er sgu til at holde igen. Så lige prøv at holde der, så finder jeg lige noget plaster. Og så noget tørt i fingrene, men bare hold det over. Ja. Hvad er det, der sker? Du skal have en stivkrampevaccination. Ja. Nu må vi se, hvordan det bliver. Jeg skal bare kigge væk, så er det helt fint med mig. Så må du nøjes med at kigge på mig. Ja, jeg er også bloddonor jo, så... Og der plejer jeg bare altid at kigge væk, fordi jeg skal se, om jeg ikke smager noget af det der. Det duer simpelthen ikke til mig. Nåle! Det kommer altså lille
Ja. Ja, det kan jeg godt mærke. Det er ikke mere end hvad det er. Nå, unge mand, så var det det. Ja, det var det. Nu er jeg blevet lappet sammen og ikke forbløder mere til karneval, så nu kan jeg feste videre. Så hvad sker der nu? Nu skal jeg bare ud og drikke noget med alkohol, og så fyre den af ind i kildeparken, hvor al musikken foregår osv. Jeg glæder mig til at se, hvordan det bliver. Christoffer, nu har vi jo set nogle ret imponerende vogne langs optoget her, men altså jeres, det må sige, den tager prisen for at være den mest simple. Det er jo vitterligt bare en kummefryser på hjul. Det er en kummefryser på hjul. Det er det, ja. Må vi lige have lov at åbne den gang og se, hvad du har dernede? Det må jeg sagt. Hold det der. Hold da op. Der er noget tøj, og der er sprut, og der er mad. Og der hvad er det her med? Der er vand. Hvad skal I have spise her senere? Vi skal have pølsehorn. Sådan. Og der er Red Bull og... Der er alt. Og vodka. Det er, altså, ja, det er der. Altså, man kan sige, at optoget, det er jo ikke så meget længere. Altså, I kommer ikke til at gå ned på drikkevarer her i hvert fald. Nej, det er rigtigt nok. Vi regner med at sidde ved kilden, og så vente indtil vi har drukket det hele, og så gå ind i kilden bagefter. Er det lige så meget det, I er her for? Er det den der fest, der er uden for kilden? Det er festen uden for kilden og hele optoget. Det er stemningen omkring det hele. Fællesskabet, ja. Og det kan en kummefryser? Det kan en kummefryser i hvert fald sørge for. Nogle gange så er det bare så simpelt, ikke? Hvorfor gøre det mere kompliceret? Hvorfor ikke bare gøre det så simpelt som muligt? Det er jo altså ikke alle vogne her til karnevalet, der er store, men den her vogn, den kan lige præcis passe til mig. Og drenge, jeres tema, hvad er det? Jamen, vi er Hawaii-tema her i dag. Ja, safari, karnevalet. Safari. Og vi har sådan safari-gutter med. Vi har safari, vi har alt. Og I har nok en af karnevalets mindste vogne, men hvad kan den? Jamen, den her vogn, den kan have nogle ødelagte hjul, men kører alligevel. Og det er bare sådan, at... Det er rigtig smart, fordi så kan man have en del breezers i den. Så I har ikke haft det store behov for ligesom at peppe den så meget op, som nogle af de andre vogne, man ser? Nej, den ser sgu godt nok ud, som den gør nu. Det kan vi godt leve med. Vi er ikke så kredsen på den måde. Altså, den passer til mig i hvert fald. Hvad skal en god karnevalsvogn kunne? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Hvad skal en god karnevalsvogn kunne? Jamen, den skal kunne holde en masse procenter, og så skal den kunne køre, og det er bare det. Og så skal den kunne holde sådan en god lille reporter fra TV2 Nord. Men hvad gutter, skubber I mig lige lidt videre ned ad Vesterbro her? Ja, om vi gør. Altså, hvis der er nogen, der synes, at ham her, han virker lidt bekendt, så er det altså fordi, han er søn af karnevalskongen. Og hvordan er det, I endte her i dag? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Altså, det er jo første gang, vi er til Aalborg Karneval, og det er jo simpelthen på grund af, at min far er blevet karnevalskonge her til karnevalet. Så det er jo simpelthen årsagen til, at vi endte her. Det er jo helt vildt. Altså, jeg har kun hørt rygter om Aalborg Karneval. Det er kun nu, jeg kan se, hvad det rigtigt er, og det er jo helt vildt. Altså. Og det er noget med din bror? Han sidder heroppe i noget dametøj og ser lidt træt ud. Hvad er det for noget? Ja, min bror han er en smule træt. Det er nemlig hans polarme. Så han er blevet kørt lidt hårdere på end os andre. Altså, han har også været i gang siden klokken 8 i går morges. Så han er lige et... Men han skal nok komme. Han er på vej. Han er bare lige lidt flere trapper end os andre. Tak for det. Ja, selvfølgelig også lidt. Temaet i år, det er jo de fire årstider. Og det er der altså to piger, som har været rigtig dygtige til at tolke på, hvad er det, I er? Jamen, vi er jo snedronninger. Det er det, vi er. Så det er jo vintertemaet, vi kører her. Det er en del af temaet. Ja. Vi kan godt lide at gå lidt op i det og give lidt ekstra gas og... Folk kan godt lide, at de kan se, hvad vi er, ikke? Hvor lang tid har det taget at blive så fine, som I er? Det tager lidt tid. Ja, det tager nogle timer her fra morgenstunden. Jeg vil sige, en 3 timer i morges, og sådan 10 timer generelt, for ligesom at lave kjolen og tasken og kappen og det hele, ikke? Altså, nu har I jo ret meget hvid makeup på, kan jeg se her. Og der kommer lige nogle flere, der vil være med til festen her. Hej med jer. Og det er jo sådan, det er til karneval. Alle skal være med til festen. Ja, det er dejligt. Bliver det ikke lidt varmt, nu solen er begyndt at skinne med jeres makeup der? Nej, det er rigtig dejligt her, når det ikke er 25 grader, som det plejer at være. Jeg vil faktisk også sige, temperaturen er helt tilpas på snedronninger. Det er lige, hvad vi ønsker. Ja, I ville vel smelte, hvis det havde været 25 grader? Ja, det havde vi. Det havde vi. Det må man sige. Hvad så til næste år? I allerede begyndt at tænke lidt over, hvad I skal være der? Det tænker vi altid over. Vi tænker altid over, at vi helst ikke skal være for meget som alle de andre. Sidste år var vi jo guld og sølv. Og kan I ikke nu her på TV2 Nord afsløre for os, kun os i det her lille lukkede forum, hvad skal I være næste år? Ah,
Ja. Altså, det er små hemmeligt, vil jeg sige. Det er små hemmeligt. Og ikke helt afgjort endnu. Kan vi få et lille hint? Vi ved det ikke. Vi ved det ikke endnu. Goddag, her. Jeg har hørt, du skal giftes. Ja. Jeg har hørt, du skal giftes. Ja. Hvornår er det? Om 2 uger. Din bror, han siger, du er lidt træt. Ja, jeg vil sige, det er anden dags på holdet op nu. Og jeg blev stadig lidt over i går, så morgenen er stadig ung, og jeg skal bare lige trække mig stille og roligt op, så jeg kan være med hele dagen. Hvor længe holder du i dag, tror du? Ja, hvad? Hvor længe holder du i dag? Så længe, at de vil have, jeg skal holde. Det er lidt dem, der bestemmer, desværre. Hvor er bruden henne? Bruden er derhjemme i København og sover trygt. Tillykke med brylluppet. Tak. Tak, mange tak. Ja, nu handler Aalborg Karneval jo altså ikke om politik, men vi kunne undgå lige at lægge mærke til jeres veste her, fordi I læser jo politik og administration, og har jo helt sikkert en klar formål med at have de veste på. Hvad er det? Jamen, vi synes jo, at alle skal have lov til at have lige muligheder, og det var ikke tilfældet i Frankrig, og der er nogle mennesker, som der ikke får det, de har betjent, og det vil vi gerne stå et slag for heroppe i Aalborg. Selvom at det er festligt, så skal det også have en mening, synes vi. Det her med, at de læser politik og administration, er det så det, I føler, der giver jer, altså I ligesom er nødt til at lave noget lidt mere alvorligt end mange af de andre? Altså det, at vi læser politik og administration, det er helt klart givet os noget inspiration til at vælge noget mere politisk, og så synes vi også, det her kostyme, det var lidt mere originalt, end hvad man typisk ser til karneval. Hvad har I så fået kommentarer på det? Jamen, vi har faktisk fået rigtig positiv feedback. Der har også været nogen, der ikke har kunne se, hvad vi var. Men det er vist mere deres problem, end det er vores. Lægger det så også op til en politisk debat her undervejs i optoget? Jamen, vi har da fået nogle kommentarer undervejs, men altså, det er ikke noget, vi har bidt mærke i overhovedet, fordi vi er meget sådan. Vi tager det, som det kommer. Yeah. Vi debatterer utrolig meget. Yeah. Alle andre dage. Så i dag, der er det mest, der vil vi gerne sende et budskab, og så hygger vi os og drikker nogle øl. Så det bliver ikke alt for politisk? Ikke i dag, nej. Overhovedet ikke, overhovedet ikke. Jamen, så vil jeg bare ønske et rigtig godt karneval. Tak for det. Tak, tak i lige måde. Ja, de her mange publikummer, der står her langs Vesterbro, de bliver altså godt tørstige. Og Jens, du er en af dem. Ja, det er. Hvad er det, du skal have her i barn? Jeg skal have en syg classic. Det er den bedste øl i verden. Og det kan de klare her foran, så det er blå. De har jo rykket betjeningen udenfor til sådan en som dig, der står og kigger på, og som også bliver lidt tørstig. Ja, men det er dejligt. Det er virkelig, det er rigtig dejligt. Og det er skøn stemning herinde. Det er virkelig dejligt. Og lækker vejr og det hele. Det kan ikke blive bedre. Ja, hvordan har du det med at stå og kigge på alle de her kostymer? Er der noget særligt flot imellem? Jeg synes, det er dejligt. Det er fantasifuldt og skønt. Det er rigtig lækkert. Så rykker jeg lige over en gang til vores udskænker her. Hvor er der gang i butikken i dag? Ja, det fungerer meget godt. Vi sælger okay øl. Og det er primært dem, der står og kigger på, som kommer hen og køber hos dig? Ja, det er helt klart dem, der står og kigger på. Som står og nyder karneval, så kommer hen og køber øl mest. Der er nogle enkelte, der kommer for optoget, men helt klart dem, der står som gæster. Tilskuer og kigger på, der kommer og køber mest. Og uden at sådan afsløre hele jeres økonomi, altså hvor godt er det her? Hvor meget giver det i kassen? Ja, det snakker jeg ikke om. Det er ingen kommentar. På en skala fra 1 til 10, hvor glad en mand er du? 9. Ikke den værste vagt arbejde på, det er det ikke. Og hvad med vejret? Fordi sidste år var det jo super varmt. Altså, nogen ville næsten sige for varmt til at drikke øl i. Mange drak vand i stedet for. Hvad tænker du om vejret med hensyn til jeres omsætning? Ja, jeg tænker, det er fint. Det er perfekt. Jeg kan godt mærke, at vi solgte lidt mere sidste år. Men nu har vi jo ikke haft hele optoget forbi nu, så det kan være, det kommer. Sidste år var det meget varmt at stå her. Men i år perfekt. Hvor mange øl tror du har skænket indtil videre? Det kan jeg svare på ret præcist. Det her der er skænket 10, 20, 30, 40, 50. 60 øl. Og der er stadigvæk nogle timer tilbage i optog. Jamen, vi er ikke gået rigtig i gang endnu. Det skal nok, blive vildt. Det skal nok gå stærkt. Held og lykke med salget. Ja, tak. Ha' en god dag. Kostyme ud, når de har taget en uge at lave. Diana, som jeg står her sammen med, hun har altså været i gang rigtig, rigtig længe for at få kostymet så flot. Diana, det ser super godt ud. Det kan være, du lige skal forklare for vores seere. Hvad er det, du er? Jeg er skudår. Hvordan kom inspirationen til det?
Jamen, jeg vil gerne prøve at følge temaet, men være lidt mere original end at være vinter eller sommer eller forår. Og så kom jeg bare i tanke om skudår. Jeg vil gerne lave noget med pistoler, så det var bare det. Og det her med, altså man kan se, der er mange detaljer i det. Altså det er nogle plastikpistoler, du så har spraymalet, og hvad har du så ellers gjort? Jeg har faktisk fået min bror til at svejse hele bærestykket. Og så har jeg ellers bare brugt en masse lim. Er den tung her på? Ja, lidt i længden. Den vejer ikke mere end 3-4 kilo, tror jeg, men den er lidt... Ja. Har der været noget problemer med folk, der gerne vil have stjælt lidt guns fra den? Ikke endnu, men det kommer der nok. Det er derfor, jeg holder mig lidt til siden, hvor jeg prøver at finde et hul, hvor jeg kan gå med, uden at ødelægge det. Jeg lægger det også hjemme hos en ven, inden jeg går ind i kildeparken, så jeg kan få det med hjem igen. Får du mange kommentarer på dit kostyme, som jeg må jo sige er noget flottere end meget af det, vi ser? Tak. Jeg har fået mange selfies indtil videre med mange mennesker, så det er meget dejligt. Nu kan jeg jo godt fornemme på dig, Diana. Du er en ret kreativ kvinde. Hvad har du ellers været klædt ud som de andre år? Jeg har været Lady Gaga. Jeg har været sådan halv mand, halv kvinde. Jeg har været mange forskellige ting. Havfrue. Ja. Har du nogle særlige forudsætninger for at kunne gøre det så flot? Altså, jeg arbejder med kostymer til hverdag, så det er sådan lidt en personlig passion. Så. Hvad får vi at se til næste år? Det ved jeg ikke. Sikkert noget vildere. Jeg prøver at overgå mig selv hvert år. Flot er det i hvert fald i år. Ja, kan du have et godt karneval? Fedt. Tak i lige måde. Den store parade slutter heroppe ved Kildebakken, hvor folk skal ind her gennem de her tælleapparater, hvor der også bliver tjekket tasker for os efter, hvad folk har med. Mere end 2.000 frivillige er med til at få det her til at ske. Jeg har fanget en af dem, der står lige her, og lad mig lige spørge dig. Hvad er det, der gør, at man gider at være med til det her cirkus? Det er jo rigtig sjovt, og så gør vi en god gerning for alle de unge mennesker, de har mulighed for at holde en god fest. Og så hjælper vi selvfølgelig også vores sportsklub hver især med at være frivillige og skaffe penge til deres drift. Så det er sådan set derfor, og så har vi det mega hyggeligt med hinanden også. Hvad med alle de her karnevalister? Nogle af dem er jo efterhånden sådan ved at være i temmelig godt humør. Ja, det er jo dejligt. Det er dejligt. Alle er glade, ikke? Og i godt humør. Glade og godt humør, så det er en fest. En virkelig fest. Det ser lidt hårdt ud at være frivillig. Nej, det er det ikke. Det er sjovt. Det er mega sjovt. Tak for det. Altså, jeg føler mig utrolig godt passet på lige nu med sådan en mandsopdækning af to betjente her. Hvordan går det med at opretholde ro og orden her under karnevalet? Jamen, det går faktisk meget fint, fordi der er ikke så meget ballade. Hvis der er, så holder vi det nede med politivold, som man siger. De får med staven. Så får de med staven. Prøv lige at vise jeres udstyr. Prøv lige at vise mig jeres udstyr frem en gang. Det er lidt alternativt i forhold til, at man plejer at se politiet med. Jamen, vi havde jo en hat, men den mister vi, fordi der var nogen, der var lidt for fulde. Og så har vi jo staven til at holde dem ned, og hvis det er helt galt, så har vi nogle rigtig bløde håndjern. Fordi, altså, man skulle nødt til at gå hen og få voldskade jo, sådan en dag som i dag, jo. Så det er lidt bløde i dagens anledning. Har det været nødvendigt at sætte nogle piger fast i de håndjern der? Ikke indtil videre, men vi håber da på det bedste, jo, så at der er nogen, der også ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Så vi kan godt regne med, at de kan vide sig sikre, karnevalisterne, når I lige opretholder Selvfølgelig, der er ro og orden, når vi er her der. Der er hele 100 der. Jeg føler mig allerede meget mere tryg. Ja, så kan du få håndjernene, hvis der er. Også i dagens anledning, der har vi ikke pistoler med, der har vi bare hans guns, jo. Så når han flasher, så er der ingenting længere. Så holder de sig nede. Sikkerheden, den er i hvert fald i orden her. Jeg skal bare lige høre, hvordan er karnevalet gået? Det her, det er jo nærmest endestationen. Det er mega fedt lige nu. For mit vedkommende, det er første gang, jeg er til karneval. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle forvente. Men jeg føler virkelig, at den tur, du går, at det er noget, der bidrager til den person, du er. Altså, det giver noget fedt. Alle de er så søde ved hinanden, synes jeg. Man hjælper hinanden, hvis der er noget galt. Altså, der er jo også nogen, der efterhånden er ved at blive en lille smule fulde og sådan. Hvordan er stemningen der? Altså, folk tager det meget pænt, synes jeg. Der er ikke nogen, der sådan er for meget endnu. Ja. Altså, jeg er sammen med en gruppe drenge, ikke? Der er nogen af dem, der er lidt fuldere end andre, ikke? Men hvis du støder ind i en, så siger du, undskyld, det er min fejl. Så går man bare videre, fordi det er som om, det er et fællesskab, det her. At man går stille og roligt frem. Hvis der er ophold i optoget, så stopper man op, og så siger man, ved hvad, vi går lige om lidt, og så går vi videre.
På en skala fra 1 til 10, hvor god er den her fest? 10. Den er 10, helt sikkert. 100. Jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Jeg kan ikke være uenig, det kan jeg ikke. Nu er paraden ved at være hoppe af. Hvordan er det gået? Indtil videre er det gået rigtig stille og roligt og fredeligt, ligesom det plejer. Det er vi glade for. Du havde lidt travlt på et tidspunkt, jeg talte med dig i telefonen. Hvad er der, du sådan løber rundt og tager dig af? Der er jo ting, jeg kan sige, og så er der ting, jeg ikke kan sige. Og det her, det er en ting, jeg ikke kan sige. Ej, det vil jeg godt vide. Ja, det kan jeg godt forstå. Nu er det fest her i Kilden. Hvad er det, folk kan glæde sig til? Jamen, det vi prøver at skabe, det er jo oplevelser for livet. Det er jo noget, vi ikke kan forklare. Så karnevalet, det er jo en stor følelse. Og når vi laver så meget forskelligt herinde, så er der altid noget for nogen. For eksempel er der kø over ved Speedwedding allerede. De er igennem de første 100 hvilser lige nu her, og om en time, så starter vi den store skumfest, og det bliver fantastisk. Og de første navne er gået på store scene, og så lige om lidt, så er der fyldt af. Hvad er der hørtler fra nu af, og så indtil det bliver morgen for dit vedkommende? Jamen, vi har designet nye indgang, og det bliver rigtig spændende at se, om vi kan få folk hurtigt nok ind, og så der ikke bliver pres der. Det regner vi stærkt med, fordi lige nu kører det helt bare som smurt, og jamen, jeg er ikke bekymret for noget overhovedet. Det er fedt. Tak skal du have. Ja, Pia, så slutter vores dækning af Aalborg Karneval 2019 her i Kildeparken, hvor festen altså bare bliver ved og ved og ved hele aftenen og natten. Men sikke en fest, jeg har været her i dagtimerne også. Ja, det må man sige. Altså, de kostymer der, morgen, jeg har set undervejs, det er jo helt fantastisk, hvad de har nået. De har været op klokken 6 i morges for at male sig. Der er simpelthen så meget fest, at man kan slet ikke forstå det, og god stemning og kærlighed. Det må man sige. Kærlighed og folkefest hele vejen rundt. Det er jo fantastisk for Aalborg og Nordjylland, det her. Men ikke mere karneval for os her. Tak fordi I så med.